Ja, og det er Victor her, sammen med Christoffer, og vi skal spille Hunger Games. Jeg har nogle personer her ved siden af os, og der er nogle, vi går efter loot og så videre. Ja. Vi skruer lige den ned, sådan der. Så vi har tænkt, det er sådan Hunger Games, ja. Det er væk. Hvorfor kan vi stå hunger, selvom vi står her? Det vil jeg tage. Og så kan vi se, at Christoffer han er en nørd. Han skinner en nørd, og jeg er slender. Gå nu væk. Jeg er ikke en nørd. Jeg er en fræk lille. Okay. Jeg tror faktisk, den er større. Jeg tror, det okay. Jeg tror, det er 10. Okay, og vi går bare efter nu. Okay. Shit. Crap. Jeg fik en dejlig. What the hell? Jeg vil hjemme flygte. Victor, vi løber. Løb. Ja, jeg vil hjemme. Okay, jeg følger efter dig. Fik du noget mad? Ja, en hel masse mad. Okay, godt. Der er en ko her. Hey, hallo, hey, se Liane, så. Sorry, jeg kan til at slå dig. Undskyld. Stupid little boy. Okay, tag tingene på. Vi kan ikke smide mushrooms. Hvad siger du? Vi kan ikke smide mushrooms. Hey, jeg ser en test, jeg har en test. Ja. Hvad var det i? Eller jeg har en hel masse mad. Ja, okay, jeg er stok. Så er du hvad? Ja. Glitch, nej. Du er ikke. Victor, tag mine ting og vend det her lort. Jeg mener det. Tag mine ting, Victor, du kan klare det. Her. Hvad så? Drik det, Victor, du skal drikke det, okay? Carry it, man. Drik. Ej, taber. Drik på det lort, Victor. Olan, dig, mand. Fik du den godt? Ja. Smid. Hvad fanden laver du? Værsgo, fik du den? Du er en lille boy. I'm not stupid. Hvad tænker du egentlig på dig? Victor, jeg har opsom alle mine penge på dig. Smut så ud og vind det. Okay. I would do Hvis jeg nogensinde kommer fri, så siger jeg til. Hvad? Hvis jeg nogensinde kommer fri, så skal jeg nok sige til. Victor, væk! Du mangler et æble og 2 iron ingots. Det er vigtigt. Kom her. Lige nu. Ja, hvad så? Kom nu, skynd dig. Dyt. Værsgo. Smut fra. Gå fast hold. Det var kommentar. Stop. Jeg tror bare, Han var en færdig. Han var en... lige og så spæktaler jeg, okay? Han var en værdig. Og trods alt en morlig ven. Jeg ødelagde ikke mindst ikke. Nej. No.
Men jeg tænker, hvis jeg nu kan gå herind og finde en bue, så kunne jeg stå og Archie nogen. Derovre. Det gav dig en boost, en bue. Gav du mig en bue? Nej, jeg fik ikke noget. Jeg fik et fly nu. Og så skulle jeg gerne lige finde noget at klatre. Okay. Det går lidt rart. Okay, så jeg jeg finder den lige. Hvad kan du se rundt omkring dig? Sådan. Jeg er oppe på det der slot der, hvis du kan se mig. Og vi kan se en kiste. Slot. Og jeg ser 2 kister. Nice. Slot. Jeg er oppe på sådan en bygning. Er det lige over spawn, Victor? Nej, jeg... hvordan skal jeg forklare det? Kan du se? Jeg fik ikke rigtig noget specielt godt. Victor, der er en spawn. Der er 2 i spawn. Yes, jeg fandt crafting table. Pis, og så har jeg ikke en stik, mand. Find en stik, ikke? Nej. Så find det en, i stedet for Der er trash der. Victor, nu er jeg der, hvor jeg blev stok. Jeg var usynlig for dig. Kan du ikke godt se mig? Nej. Jeg er oppe ved sådan en kæmpe tårn. Med en hel masse linealer. Jeg ser det. Er det ikke ude på sådan en slags ø? Jo. Jeg går derud, Victor. Jeg kan ikke se dig. Jeg er usynlig, Victor. Okay. Selvfølgelig kan du ikke se mig. Okay, det var ordet fra den usynlige Christoffer. Invisible guy. Invincible. Nej, ikke Invincible. Eller hvad? Hvad? Er du oppe på toppen af det? Nej, jeg er inde i... Ikke kom op. Kan du ikke komme op? Nej, jeg skal lige på... Altså, jeg tager også linealerne, og Kan du seriøst ikke komme op? Victor, der er en kiste over. Hvorfor tager du ikke bare vandfaldet, Victor? Men jeg har taget alle kister. Der er nogen der efter mig. Eller der er nogen, der har set mig. Jeg kan se dig. Victor, prøv at overveje, at det måske er mig. Victor, jeg ser en skjult kiste. Er det cirka inde i midten af det, eller hvad er du? Hvad, Victor? Kan jeg sgu ikke rigtig finde dig? Victor, der er ikke rigtig nogen indgang ind til det her. Jeg synes ikke, fuck for ham, der laver den derovre. Tag den. Fik du en? Ja, bitch. Nej. Bitch! Asshole. Nej. Det er godt, at man bedre end dig, Victor. Jeg skal lige på, hvad du siger. Victor, hvad kan du se rundt om dig? Jamen, du er her. Hey! Nu er den glitched igen. Jeg kommer lige lidt. Jeg disconnecter lige. Han er klog, han er. Hvem er klog? Mig? Nej, ham der er imod mig. Jamen, jeg er også klog, så det er fint. Nej, ikke en skid. Det kunne jeg aldrig finde ud af. Jeg er klog nok til at blive stok. Ja, det er rigtigt. Det er også meget, meget stor viden. Så... Hey, og en archer mig. De der to det sammen. What are they gonna do? De har diamond sword, Victor. Hey, what are they gonna do if I come from you? Det er diamond sword.
Er du ikke død nu? God damn it! Hvis du der? Ray Buddy, altså. Det er lige til, jeg er inde på en server der. Hvor er du henne? Victor, hvor er du henne? Jeg kan finde dig og hjælpe dig. Victor, kan du se ski rundt omkring dig? Ja. Hvor tæt er du på ski, Victor? Nej, jeg blev dræbt. No. Jeg blev dræbt. Men så det Men Victor, og jeg ser dem samle dine ting op. Jeg stopper dem lige at samle dine ting op. Gå væk fra Victors ting. Hvordan er det med spectator? Spectator, hvad så? Skrådstræk SG mellemrum spectate, og så mellemrum arena, og så mellemrum 8. Der er mange mellemrum. Hvor mange er der inde på den der? Du sætter sig bare... Det forstår jeg ikke. Prøv at se her. Skrådstræk spectate. Skrådstræk SG spectate. Ja. Og så mellemrum arena 8. Er du lidt teksttegn? Arena 8, er det med stort A? Hvad? Er det med stort A? No. Arena 8. Og så mellemrum 8, eller hvad? Hvad? Mellemrum 8. Kan vi lige skrive det i Skype? Ja, mellemrum 8. 8, godt. Kan du lige skrive det med Skype? Kan du lige skrive det i Det Skype? er mellemrum 8. Skrådstræk SG og så spectate. Mellemrum spectate, ikke? Ja. Og så det der tegn der. Nej. Okay. Bare arena. Arena. Og så mellemrum 8. Og det virker så ikke en skid. Bare bliv ved med at skrive det. Og du har mellemrum mellem spectate og arena, ikke? Ja. Okay. Okay. Det er ordentligt. Det er skrådstræk styk. Undskyld, folkens. Skrådstræk SG spectate. Victor, vi kan også bare gå ind og spille CTS. Victor, vi kan også bare gå ind og spille CTS, det er vi gode. Vi kan ikke finde ud af Hunger Games. Nej, det er vi ikke så gode til, hvad det hedder. Og så har vi også nogle spørgsmål til jer, der ser den video her. Altså, det er sådan, at jeg er ufattelig glad for det spil, der hedder Sims. Ja, og I skal stemme på, om Victor han skal stoppe med at spille Sims, eller blive ved med at spille det. Ja. Så Sims det er altså for fedt spil til dem der er seje. Og please, vær nu sød. Modsat sig. I hvert fald hvis det er der spiller. Nå. Og det var i hvert fald, husk det inden. Skriv det ned i en kommentar. Vi vil være så glade, eller jeg vil være så glad, hvis I siger, at jeg skal spille Sims. Og Christoffer vil være så glad, hvis I siger, at jeg skal spille Sims. Og skal spille mere Black Ops. Og det var vist, det er slut for den episode. Vi ses næste gang, og håber I kunne nyde videoen. Det var alt for den episode. Vi ses, hej. Er du ude? Ja. Okay. Tror du overhovedet, at nogen der ser videoen? Det ved jeg ikke. Hvad? Det ved jeg ikke. For you? Okay. I'm gonna get bone after the bone. The bone is the bone. It only takes some people to find you.
Set my fire. Tonight we silent. Why don't we live the body? Set me with the body. Watch the body. You're coming to the fire. Let's get started. Let's get started. Victor, har du backup til PlayStation? Vi får det. Hvornår? Don't know. Nå, jeg skal stille ind og sige afgørelsen af Xbox, okay? Vi ses, hej. Ja. Hi, we can have a nice to meet you. So,